Hallo, hallo, og velkommen til den lille guide til Proceed. Jeg så, at Worldrunner han har lavet en fin guide til Proceed, men jeg synes, han mangler at forklare om sådan rigtig med hvordan GPS, hvordan du finder ud af, hvor din bøjlespor skal være henne. Han siger godt nok, at man kan sætte GPS til, men forskellen på at køre i manuel og semi, det er, at du, eller i hvert fald i semi, der skal du køre ned træk efter træk. Hvor GPS, der kan du køre ned lige hvor du vil, og så laver den stadig sprøjtspor, hvor du er. Og så vil jeg gerne linke til et lille PDF, på, hvis den gider, og den er skiftet. Til Proceed her, der er en lille guide her på tysk og på engelsk. Og så for eksempel, hvis vi siger, at den såmaskine, jeg har, den er 6 meter, og vi vil lave 24 meters sprøjtespor. Finder vi 6 meter her, den første række, det er såmaskinen, den næste række er sprøjtespor. Og så den næste række, det er, hvor mange hvad skal man sige, cykluser, man skal køre. Og der kan du så se, at her, der skal du starte med et halvt træk, det vil så sige, for eksempel i foråren, du starter med en halv træk for at få de 24 meter i sprøjtespor. Så hvis vi for eksempel siger, at vi vil have det her sprøjtespor til at være 100% perfekt, den skal bare passe herude i siden, og så må vi kigge, så er det lidt lige meget, om det passer over i den anden side. Fordi lige meget hvad, så kommer det nok ikke til at passe et eller andet stederne. Så vi kører i 90 grader, så hvis vi lige sætter GPS til sådan der, og så skal vi lige have sat den til 6 meter. Så det man kan se her, det er, at du skal starte med et halvt træk. Så kører du hen så på marken, så kører du ud i kanten. Kører du med traktoren halvt ude af marken, fordi du starter med et halvt træk. Trykker du, hvad er det, alt end, home, alt home, ja. Så har du et halvt træk der. Og så vil det så sige, at så sætter vi den lige på outro herover, fordi så kører den efter GPS. Så vil det sige, det er det første træk. Vi skal måske lige sætte den her til 24 meter. Sådan der. Og så er det andet træk, og så vil det sige, at sprøjtesporet kommer her. Så det er det, hvis man gerne vil køre lidt mere realistisk, så starter man jo ikke med så Så hvis vi lige fylder såmaskinen en gang. Ja, den er fuld. Ja. Så hvis vi starter såmaskinen her og starter GPS, lige sænker, så laver vi ikke sprøjtespor. Så kører vi lige ned den anden ende her, så kan jeg lige vise, hvad der er så smart med GPS. Når du for eksempel kører med såmaskinen uden gødning, så slår den derfra, fordi ellers så bipper den helt vildt. Jeg kan være, lige skulle slå over i farmer her, så I kan høre lyden. Fordi så bipper den helt vildt, som I kan høre noget. Og hvis I slår det fra, så gør den det ikke. Det er for eksempel, hvis I kører uden gødning, og så kan I jo hæve. Og det er rigtig rart, når man har sået en gang. For eksempel se her. Så kører jeg over i det her spor her. Og det er så her. Den skal lave sprøjtespor. Prøv lige at køre. Der ser lidt pænt ud. Sådan der. Se, der kommer sprøjtesporene. Og jeg har ikke gjort noget. Den så er på auto. Du har indstillet GPS. Du har indstillet, hvor mange meter du vil sprøjte med. Eller hvor sprøjtesporene skal være henne. Så er det lige meget, om du kører hver anden, tredje, fjerde træk. Hvis du kører to på en mark, så gemmer du bare GPS'en til den mark her. Så får du den anden togmaskine, ham der kører med den anden togmaskine. Så tager GPS'en og så sætter den på auto. Og så kan vi lige hæve her. Og så, som I kan se, der er ikke nogen sprøjtespor her. Der er ikke nogen sprøjtespor her. Så kører vi herhen. Stadig ikke noget sprøjtespor. Ikke noget sprøjtespor og sprøjtespor.
Skal vi ikke lige så sprøjtesprogene her? Et sprøjtesprog mere. Skal vi lige prøve med sprøjten her, og så se om det egentlig passer med 24 meter. Det var det, jeg selvfølgelig lidt Martin han manglede med sin ellers fine guide. Med hvordan man indstiller prosit til GPS. Og så selvfølgelig så er der jo alt det manuelt, man kan gøre. Så kan vi lige tage foran, den viser han heller ikke. Lige hvordan man... hvordan han tog. Så for eksempel, så siger vi, det er Danmark. Så slår vi lige GPS fra. Vi sætter den over på manuel. Og det er der en god grund til, fordi så hvis vi kigger igen her. Jeg er lige ind i PDF-filen igen. Vi kørte 6 meter, 24 meter sprøjtespor. Og så skal vi starte med et halvt træk. Det vil sige i foræren. Så skal vi starte med et halvt træk. Og vi blænder... Den der blænder du af med, og hvis du ikke gider høre på den der bippen der, så slår du bare højtaleren fra. Hvis vi så siger... Vi siger bare, at det her det er i markkanten. Så kører du et halvt træk her. Jo. God idé. Lige så så man køren ud. Det hjælper en hel del. Så ved du, hvor du skal køre næste gang. Og det er en lidt, lidt speciel måde, man skal køre på der. Så det var så første forår. Og der er det altid rart, når den er på manuel. Det er jeg ikke lige helt forstår. Hvis man kører manuel for eksempel, så kan man ikke ændre track. Så jeg går over på semi. Og så når jeg starter med så sætter jeg den på track 1, så kører jeg hele foråren rundt. Det var så X det der. Jeg skal ikke få det så maskinen frem. Så har du kørt et halvt træk, så skal du køre et helt træk. Så slår du det til helt træk, og så kører du. Og det er derfor det er rart med zoomerkøren, fordi så har du to træk at gå efter. For eksempel hvis du kører inden fra kabinen, som er meget at gøre med headtracking. Så er det lidt nemmere at se, om hvis man kigger bagud, for eksempel, om man rammer den side derover, eller man rammer zoomerkøren. Nu har vi sat den, så sætter vi den til semi, track 1, og så sætter den til manuel, fordi hvis du sætter den til semi, så når du hæver og sænker, så ændrer den jo tracket. Så sæt den til manuel, fordi så kan du vende lige så tosset du vil i foræren, tage hjørner og alt sådan noget. Vi starter altså lige så om sige nogle gange god ind. Så har vi et træk mere, så skal vi have et træk mere. Så burde vi få vores 24 meter sprøjtespor i foræren. Og det, så, altså det gælder jo det samme hele vejen rundt, og så for eksempel her, så kan du slå zoomerkøren fra. Fordi nu skal du bare følge den her. Så over igen på semi, træk 3, manuel. Og det er når du har kørt den hel omgang, så laver du en sprøjtespor. Så følger vi lige zoomerkøren her. Så har vi lavet den. Jeg prøver at sikkert køre den helt ud, hvis det ikke er det, du vil jo. For eksempel så vil jeg jo have stoppet med den her. Det træk, jeg skal ned i her. Så kan jeg jo sætte den på auto igen. Fordi du har stadig GPS'en. Nu fik jeg noget. Og så plejer jeg jo i en af siderne her. Jeg plejer faktisk at køre den anden vej rundt. Så plejer jeg jo, når jeg kører rundt, så når jeg kommer op i den anden, får jeg... Jeg lige prøve at forklare, hvad jeg mener, når jeg kommer ned inden. Hvis vi siger, at vi kører venstre rundt om marken her,
Og det er den vej, du vil køre med sprøjten. Så kommer du jo herned. Og så når du har taget de træk, du skal have. Jeg kan lige gøre det. Og jeg vil holde her. Så sætter vi den på semi, track 1. Nu slukker vi altså det der, det gider jeg ikke godt. Og igen. Så var det halvt træk, og vi skal blande den der side af. Så må jeg køre ud. Så tager vi lige foran hernede også. Det er godt nok lige hurtigt lavt der, men det er bare lige for at give en hurtig, min lynhurtige version af, hvordan GPS det virker i ProTeat. Og hvis I gerne vil have, hvordan I gør det manuelt, så skal I gå ind og se ProRunners video. Jeg kan lige lægge den ned. For på semi, så sætter du den på tryk 2, der han selv gør den. Manuel. Den eneste grund til, at jeg har den på manuel... Åh, oh, for fanden, jeg skal lige have fuldt sovrener. Den eneste grund til, at jeg har den på manuel, det er for, at når du så vender i hjørnerne, for eksempel, så hvis du har den på semi, så vil den jo gå ind og så lave et nyt spor, så det ender med, at hver tredje gang, hver fjerde gang, du løfter såmaskinen, så får du et... Sprøjtespor. Nu tror jeg godt nok ikke igen. Jeg er ikke vant til at spille på tastatur. Det kan jeg godt fornemme. Over på semi. Tag et træk mere. Lav en sprøjtespor. Sæt den på manuel. Vi slutter GPS'en fra her. Og så er det for eksempel det, jeg vil vise dig om. Vi kører venstre rundt. Så kommer vi herop. Så har vi jo sået det herop. Skal vi til at så sprøjtesporet, så bakker jeg helt ud til her. Så kan du bakke ud med sprøjten og få det hele med. Så er der lige så måske en nogen god dag. Hvordan der? Det har vi. Og for eksempel, hvis man gerne vil have sprøjtesporene til at lukke helt ud. Det er lidt svært, men hvis man gerne vil have det til at se rigtig pænt ud, så har du lige GPS'en af. Så lader du være med at tænde såmaskinen, men du sætter den til sprøjtespor. For eksempel i manuel, så er det Ctrl R. Åh, jeg skal lige ud af den nu der. Ctrl R. Så kan du tage og slukke sprøjtesporene. Og så kan du jo, hvis du gerne vil have det til at se rigtig pænt ud. Så lad være med at tænde såmaskinen, fordi så fjerner du ikke sprøjtespor derude. Foran. Så har du lavet et træk, der går helt ud til. Skal vi ikke lige prøve at finde sprøjten her engang? Og så se om det passer med 24 meter. Det her, det er en lyn guide. Fordi jeg følte ikke, at Martin han fik forklaret, eller han fik ikke forklaret med GPS, hvordan det fungerer. Men som I kan se, altså I kan springe lige så mange spor over I vil. Når den laver sprøjtespor, så finder GPS'en selv ud af det. Så det er lige meget om, hvor mange gange I hæver og sænker den stormaskine. Skal vi ikke lige fylde noget gødning i? Det burde vi godt kunne se. Sådan der. Perfekt sprøjtespor i forvejen. Kan man se? Ja, man kan godt se det. Og så hvis vi så... Her er det sprøjtespor her. Og igen, så kan man jo... Hvis man er rigtig snedig, nu skal jeg lige vise jer en god ting her. Jeg har ikke spildt, jeg kan jo bare tage. Gemmer I lige GPS'en.
Maskine. Eller. Gemmer ind i. Tag i den her. Jeg har ikke købt. Nå. Ja, fuck jer. I tager lige en anden traktor. Jeg har ikke lige købt GPS på den her. Jeg vil bare lige vise, at man godt kan bruge så GPS'en meget hurtigt til at lave GPS til sprinten. Det, for eksempel, nu kører jeg i 90 grader, så det er jo en rimelig nem vinkel. Men for eksempel, hvis du kører i en mark, der er mere skrå, og så er det jo selvfølgelig, så går du ind og vælger såmaskinen. Så går du herind og sætter 24 meter, så kan jeg godt se, at den ikke passer, men så centrerer jeg den bare. Sådan der. Så kan I se. Røglesporet passer. Jeg kan også sætte GPS'en til. Og så kører vi over i næste spor her. Passer GPS'en her, hvis man gerne vil køre lidt mere realistisk. Se, det passer perfekt. Og I kan se, at jeg har sået det ind imellem, så det er ikke noget med, hvor mange gange jeg har hævet, eller noget som helst. Og igen. Og den GPS kan I jo bare gemme, hvis I vil så det markerne på samme måde gang efter gang, hvor I har sprøjtesporene. Og så er det jo... så er det jo nemt, når du har... Hvis du ikke har over, for eksempel. Du kan bare køre direkte såning. Hvis du kører med precision farming, for eksempel. Få den med udbytte af direkte så. Så har du jo sprøjtesporet her i foran, du kan løfte og sænke efter. Så du ikke overlapper for meget. Så ja, det var en lyn guide, lille tillægsvideo til Roadrunners guide til ProSeed. Hvis I gerne vil have, at jeg går mere dybden i det, jeg føler egentlig, at Roadrunner han gjorde det okay. Så giv lige en besked, så kan jeg nok lave en mere dybdegående video. Ses.